med jer, og velkommen til Super Mario Karts racersæson. Mario varmer op i sin vilde RC-racer. Wow, se lige, hvor han giver den gas. Pas på, Mario. De kaster bananer. Tjek lige der. Han går i anti-gravity mode. Kom så, Mario. Mario Kart Anti-Gravity RC-racer. Batterier ikke inkluderet. I butikkerne nu.